jeg hedder Thomas, og jeg har været i behandling for præstationsangst, og derudover blevet coachet. Hypnosen den har for mig virket rigtig godt, både for studier og sport. Det har hjulpet mig til at præstere bedre og holde et højere niveau. Og skolemæssigt der er mine eksamener, de er gået meget, meget bedre, efter jeg begyndte på den. Min coaching den er gået ud på, at jeg har flere samtaler med hvad jeg gerne ville, og hvor jeg vil hen med det. Og det har hjulpet mig med at få mere fokus på det, jeg gerne vil, og det jeg ikke vil. Så det er nemmere for mig at nå mine mål og arbejde hen mod dem. Så det er noget, jeg kan stærkt anbefale, at både prøve hypnosen og coaching alt efter behov for den enkelte jo. Men der er mange, der tror, at hypnose det er noget, hvor man går og roder med nogle ting, man ikke skal. Men du har hele tiden selv fuld kontrol over situationen, og du skal ikke være bange for, at du mister kontrollen eller gør noget, du ikke selv har lyst til. Du er hele tiden til stede, selvom du på en måde stadig er lidt væk. Det er først, når du åbner øjnene igen, at du registrerer, at du egentlig har været, hvor langt væk du egentlig har været. Men det føles slet ikke ubehageligt eller noget som helst. Det føles ligesom at sidde og slappe af. Så det er noget, hvis du er nervøs for det eller noget, så kan det ikke være det, der slår ud af det. Jeg kan stærkt anbefale at prøve det.